så vild, Julie. Julie, stop. Bider hun dig? Ja. Så du må da ikke bide med din ene tand. Det må du ikke. Man må ikke sige dumme til hende. Nej, det må man ikke. Man må ikke sige noget. Så du kravler jo baglæns. Hvor skal du hen? Er hun skør, Julie? Hvad, Julie? Hun er sød, ikke? Ja. Hun er ikke skør. Nej. Det er det, hvis det er en linsedus. Du må hellere stoppe, før du falder ud.